Hej, jeg vil gerne vise, hvordan jeg fjerner min neglelak nemmest, og især når man, som jeg, bruger nail art, det vil sige flere forskellige materialer og lim og så videre. På den her har jeg bare 2 lag almindelig sort lak og et lag topcoat. Og her har jeg 2 lag sort samt noget lim og folie og en lag toplak. Der har jeg brugt mineraløjenskygge, det vil sige løs øjenskygge, en glimmerlak ovenpå, ja, og så de 2 sorte lag og en topcoat. Her har jeg brugt 2 lag sort og guld glimmer neglelak, og her bare helt almindelig sort. Det jeg så som udgangspunkt gør, det er tager noget vat, og det kan være helt almindelig vat, som man kan købe i Matas, eller man kan vælge at bruge vatrundeller som dem her. Der er lidt mere arbejde i at bruge vatrundellerne, end der er at bruge den her, fordi du skal åbne vatrundellerne og tage den vat, der ligger indeni. Og der kan blive til en hånd i sådan en rundel. Så du får vatten inde i rundellen. Men jeg bruger som sagt den her, da den er lidt nemmere. Og det jeg starter med at gøre, det er at hive 5 små stykker. Sige 1 til hver finger. Sådan. Og så plejer jeg lige at hive et stykke mere, det til sådan lige at afrense til sidst. Det jeg så gør, det er, at jeg tager min neglelakfjerner, og det er fra Lidl, den lyserøde, og det er den, jeg har fundet, der fungerer bedst til akrylnegle, som jeg har, uden at opløse akrylen, og sådan billig. Det jeg så gør, det er pumper et par gange, så den bliver våd. Nu blev den godt nok lidt for våd, men det jeg så gør, det er, at jeg lægger den oven på neglen, sådan der, og så igen lægger den oven på neglen. Og det er som om, at fordi det er vat, så klister det sig ligesom fast til neglen, så sidder den fint der. Så lader jeg den sidde. Alt afhængig af, hvor meget nail art eller neglelak man har på. Det der er, hvorfor jeg viser de forskellige typer, det er, at glimmerneglelak som regel sidder noget bedre, fastere og sværere at fjerne end bare helt almindelig lak. Så nu sidder de her, så kan jeg gøre det, jeg kan lige vrikke og se, om vi er ved at være, om den er ved at være lidt opløst. Det er den. Så kan jeg trække neglelakken af. Så sidder der lidt fnulder tilbage på. Og man kan se, at den er ikke helt afrenset, men det gør vi til sidst. Og så er der den her med folien og limen og det hele. Og jeg skal sige, at min neglelak, den har siddet en dags tid. Næsten en dag har den siddet, så den er godt hærdet. Det vil sige, at den er ikke helt blød og så videre. Så kommer vi til den med glimmerlakken, som regel er lidt sværere at fjerne. Som man kan se, så er det ikke så svært. Og så den sidste her, hvor der bare var ren neglelak på.
Sådan. Det jeg så gør, det er, at jeg tager den her rondel, som nu har jeg godt nok kunstig negle på. Men den her metode, den lærte jeg, da jeg havde mine egne negle, så at sige. Fordi at hvis man som mig godt kan lide at skifte lak ofte, og lave nye ting og sjove ting osv., så kan det godt slide på neglen og tørre dem ud, hvis man for ofte fjerner neglelak. Og de der metoder, hvor man sidder og gnider, sådan der som mange gør, det sidder på neglen og udtørrer dem, og du ødelægger det der naturlige fedtlag, der er på ens egne negle, og gør dem skøre. Så er de renset. Både har man ikke brugt så mange materialer, men man skåler også sine negle